Hej og velkommen til Christians Økonomien. I dag skal vi snakke om virksomhedsøkonomi, specielt for ILVA. Først og fremmest, hvad er forskellen mellem resultatopgørelsen og balancen? Hvis vi kigger på resultatopgørelsen først og fremmest, så ser vi, at den når meget tydeligt frem til et resultat. Så hvor mange penge virksomheden har brugt, og hvor mange penge virksomheden har, og hvad for et resultat har vi i sidste ende. Hvor mange penge har virksomheden? Og det, de skylder 13,5 millioner. Balancen, den viser meget simpelt balancen i økonomien. Det kan man også se her mellem passiv og aktiv. Vi dækker det her en lille smule senere. Hvis de her to ikke er ens, jamen så er der noget galt med økonomien, eller den måde økonomien er blevet lavet på. Og så skal det løses, inden man indsender det til yes, så jeg har skrevet her, det beregner to forskellige tal med de samme tal. Det er to vidt forskellige værktøjer. De kan bruges til den ene bruges til at skabe mere overskud, og den anden bruges til at komme frem til et resultat. Hvad er indtægter, omkostninger, aktiver, passiver? Indtægter, det er de penge, der kommer ind i butikken. Det vil sige nettoomsætningen, ikke avancen. Hvorimod at omkostninger, det kunne være for eksempel sådan noget som vareprisen eller vareforbruget, som så skaber din norm. Når indtægter og omkostninger kommer sammen, jamen så skaber vi avancen i regnskabet derigennem. Så indtægter, penge du får ind, omkostninger, penge der går ud, meget simpelt. Aktiver, passiver, aktiver, går over på balancen her. Aktiver, det er det, du ejer. De ejer det, der står i kassen. De ejer det, der står i banken. De ejer de varer, der de har i butikkerne. Og de ejer de grunde, som bygningerne står på. Passiver, det er mere det, som virksomheden skylder væk. Så det vil sige skat. Gældsforpligtelser generelt. Og så egenkapitalet for egenkapitalet oveni. Yes. Hvad skal selv som medarbejderen gøre for at regnskabets resultat og likviditet forbedres? Jamen, han kan gøre reelt det, han skal sørge for, at der bliver solgt mere, eller at der bliver tjent mere på de varer, så simpelthen avancen går op. Likviditeten kan han forbedre ved at, hvis vi kigger på regnskabet herovre, gør det nemmere at snakke om. Han kan sige nej til kunder, der spørger om 5.000 kroner i kontanter, for at få det hævet. Det er så en mindre ting, men også når han så sælger en vare, jamen så går pengene ind på banken med det samme, eller ind i kassen for den sags skyld. Så det gælder om at tjene flere penge for at forbedre likviditeten også. Så både resultatet og likviditeten hænger sammen med at sælge flere varer og få flere penge. Vi skal over videre til de sidste 7 opgaver. 8 opgaver. Først og fremmest, indsæt regnskabstallene i den overståede tabel. Bum, de var der. Næste opgave, så står der udregn dækningsbidraget og bruttoavancen. Dækningsbidraget, det er nettoomsætningen, hvor vi har trækket kapacitetsomkostninger fra. Det er kapacitetsomkostningerne, det koster at køre virksomheden. Det her nummer er ikke så interessant i sig selv, men det bliver lidt mere interessant, når vi kommer op og kigger på de her tal heroppe. Bruttoavancen, det er de penge, som virksomheden har tjent, når de har solgt varen, ikke efter. Så når du sælger en vare, så det kan være, at varen har kostet 30 kroner, men du sælger den for 40, det betyder, at du tjener 25% i avance. Udregne nøgletallene, og så vil jeg også lige snakke om dem, når vi står her, hvad de bruges til og sådan noget. Så det her, det er nøgletallene. Overskudsgrad, dækningsgrad, bruttoavanceprocent. Vi starter med overskudsgraden. Den bliver udregnet sådan her. Det er resultatet. Godt nok før finansielle poster. I procentdel af nettoomsætning. I det her tilfælde er det negativt, fordi resultatet er negativt.
Så det betyder, at vi havner med en negativ overskudsgrad. Og det er ikke så godt. Det viser, at det går dårligt på virksomheden. At de faktisk mister penge, når den er negativ. Så den vil vi gerne have til at være positiv. Det er en rigtig godt nøgletal til at vise, hvor godt virksomheden klarer sig. Dækningsgraden, det er, hvor mange penge virksomheden bruger på at køre butikken i forhold til nettoomsætningen. Så hvis jeg ser her, det er kapacitetsomkostningerne, procentdel af nettoomsætningen. Så det vil sige, at den her virksomhed bruger 35,4 øre per krone, de tjener på at køre virksomheden. Bruttoavanceprocenten, 46,8%, det er lidt ligegyldigt. Nu snakker vi mere om, hvordan vi udregner den. Vi udregner den ved at sige, vi udregner bruttoavancen, det er det, vi gør her. Det er det samme, som vi kom frem til hernede. Så den her parentes kan vi kollapse til det her tal. Og så kan vi sige, vi vil gerne have det som procentdel af nettoomsætningen. Og det giver sig i det her tilfælde 46,8%. Altså den er steget i forhold til forrige år. Og det er jo, ja, det er avancen. Den har vi snakket om. Yes. Og så har jeg dækket det her, mens jeg stod og snakkede om tal, vi snakker om. Udregne indekstallene, der er gjort her. Det er meget simpelt. Igen, jeg har brugt det dejlige Excel-funktioner. Det er bare en procentdel i forhold til, hvad det var sidste år. Så kan se, nogle af de her, de stiger, nogle af dem falder. Det er fordi, det repræsenterer, hvordan budgettet svinger. Nettoomsætningen, den er faldet. Det er normalt ikke så godt. Men vareforbrug, personaleomkostninger, kapacitetomkostningerne i alle for den sags skyld, de er faldet. Så det betyder, at virksomheden faktisk tjener mere, specielt med det her med vareforbruget, at de tjener mere per vare. Det kan man også se afspejlet i bruttoavancen. Den er faktisk steget det her år, selvom de tjener mindre. Renteindtægter er gået op. Den er rigtig dejlig at se. Renteomkostninger er faldet. Den er også rigtig god i sammenkøbling her. Vi har afskrivninger som sted. Det er fordi, at de virksomheden arbejder på at opgradere. Det kan vi også se på budgettet, der bliver lagt for det næste år, når vi kommer dertil. Det er meget tydeligt, at virksomheden prøver at op sig selv og komme op i de positive tal igen. Det er fedt. Til sidst så har vi resultaterne her nu. De er faldet. Det er normalt ikke så godt. Men i det her tilfælde er det fint nok, fordi at resultatet var negativt. Så når vi tilføjer penge til vores resultat, altså resultatet bliver bedre, jamen så vil det faktisk falde sådan rent procentmæssigt i det her tilfælde, fordi vi snakker om negativt tal. Og det vil vende igen, når vi kommer om på den positive side, så vil tallet begynde at stige. Så vil vi få nogle positive procenter. Yes, lav en grundig analyse her. Det synes jeg lidt, jeg dækker her i min forklaring omkring det hele. Så jeg synes, vi skal lidt elegant have over den. Og så kan I selvfølgelig pause videoen og læse, hvad jeg har skrevet her. Yes, og vi går videre. Hvad mener du, der kan gøres for at forbedre resultatet i ILVA? Jamen, jeg er kommet med tre nøgletal, som de skal have fokus på. Så jeg skrev, at de skal have fokus på nettoomsætningen, og avancen skal holdes op mod 50-60%, specielt fordi det er en møbelforretning. Og overskudsgraden skal op i det positive. Så det, jeg mener, der skal forbedres, det er meget abstrakt i det her tilfælde. Men det, jeg vil sige, at mens det dog er meget abstrakt, jamen, så er der noget, man kan gøre i butikken som salgsansat. For eksempel at sælge varerne til nogle bedre priser, få varerne, købe varerne til nogle bedre priser, sælge flere varer, sørge for, at kunden får et nattebord med ud af døren, når de også køber en seng, for eksempel. Men alt det her, der er reelt kun fokus på tre tal, som i hvert fald for den her virksomhed, i hvert fald for salgsmedarbejderen. Og det er overskudsgraden, avancen og nettoomsætningen. Så det er de tre tal, de skal have fokus på. Det kan vi også se i resultatet, når vi når dernede til. Eller på budgettet, når vi har hernede til.
Opgave 8. Hvilke omkostninger i resultatopgørelsen, der er variable, og hvilke der er faste omkostninger? Jeg vælger så at gå tilbage på saldobalancen, da den viser det samme tal. Vi har variable salgsomkostninger her. De er variable. De ændrer sig. Det kunne være fra uge til uge, så sælger virksomheden ikke så mange produkter, så det betyder, at de bruger mindre emballage eller mindre penge på fragt. Det kan være, at der er en uge, hvor kunderne gerne vil komme og hente varerne selv, så er der ingen grund til at fragte. Hvorimod faste omkostninger er mere sådan noget sådan, lokale omkostninger. Nu ved vi så i det her tilfælde, at de stiger med 5% næste år, så de er teknisk set variable. Men vi kalder dem nu alligevel faste, fordi vi forventer ikke umiddelbart, at de ændrer sig. De er forventet til at være faste. For eksempel bilers driftsomkostninger. Vi regner ikke med, at ruterne de ændrer sig i længde. Eller jo, hvis vi tilføjer en ny butik, kan det godt være, at de ændrer sig. Men du ved, så er det noget, vi ved noget om. Så er det noget, vi ved kommer til at ske. Hvilke overvejelser er der omkring etablering og finansiering af virksomhed og ejerformerne? Nu står der godt nok IS her. Den har jeg valgt at hoppe let og elegant over, fordi den findes ikke længere. Og så skal vi komme ind på hæftelse og kapitalkrav. Så lad os tage et eksempel. Min mor, hun har et enkeltmandsvirksomhed. Det hedder Targettekst. For hende så giver det rigtig god mening, fordi der ikke er så meget risiko. Hun skal dog hæfte for alt, for hvis der går noget galt, skal du hæfte for hele virksomheden. Men der er ikke så meget risiko for hende. Så det giver rigtig god mening for hende at have en enkeltmandsvirksomhed. Hvorimod det kunne give mening for andre virksomheder at oprette sig som anpartsselskab, hvor anparterne stadig hæfter for kapitalen, men virksomheden hæfter for alt gælden, da den fungerer som sin helt egen sådan, juridiske enhed. Aktieselskab, der bliver det lidt mere tricky, fordi nu skal vi til at deal med aktier også. Hvad skulle jeg sige? Jeg skulle sige, ja, nu skal de til at deal med aktier også. Det er mere risikabelt, så det giver bedre mening, at det er en stor virksomhed. Det bliver også reflekteret i indskuddet af kapital, når virksomheden starter. For eksempel aktieselskab er det 400.000 kroner, det er mange penge, men hvis man er aktieselskab, så skal man faktisk til at arbejde med meget, meget større mængder af penge end 400.000 kroner. Og anden part er det 40.000 kroner. Der er det heller ikke så super vigtigt. Og så kan jeg ikke lige huske, hvad det her er for enkeltmandsselskab. Men det er så, hvad det er. Det er kapitalkrav. Hæftelse. Yes, og hæftelse fungerer på samme måde i aktieselskab, som det gør i anpartsselskab. Opgave 10. Der skal jeg sætte budget op for det næste år. Der har jeg fået nogle noter her, som jeg skal udføre. Og det er det, jeg har gjort. Der har jeg egentlig, lad os bare tage dem fra toppen her, der har jeg puttet dem ind her som et ren matematik i Excel. Først og fremmest omsætningen stiger med 8%, tilføjer 8% til nettoomsætningen. For det andet, så vil vi gerne have bruttoforbrugsprocenten op på 49%. Det betyder, at vareforbruget er 51% af nettoomsætningen. Da vareforbruget er det modsatte af bruttoforbrugsen. Det er de penge, der er blevet brugt for at bruge tolerancen, de penge, der er blevet tjent. Variable salgsomkostninger, det er den samme. Så har vi en sjov ind her. Andre eksterne omkostninger. Det dækker et par ting her. Så vi starter med den nemme her. Der planlægges en ekstraordinær salgskampagne, som vil øge salgsfremmede omkostninger med 900.000 kroner. Det er det, jeg tilføjer her. 900.000. Og så har vi lokale omkostninger, der er blevet barslet med at stige med 5%. Og det må vi udregne det på. Det er det første udregner, at det, der skal lægges oven i budgettet for forrige år. Så det vil sige, at vi tager lokale omkostninger, som jeg har hentet ind for saldobalancen, ganger det med 1,05, altså tilføjer 5% oveni, og så trækker jeg lokale omkostninger fra igen, hvilket giver os det, der skal lægges oveni. Det vi mangler at betale, han har sagt. Og så lægger vi det hele oveni resultatet for året før. Det giver 312.000.
Personaleomkostninger bliver det samme. Afskrivningen stiger med 10.000 kroner, fordi vi har nye reoler i hele koncernens butikker. Ja, ikke 10.000 kroner, men 10.000 kroner. 10 millioner. Og i sidste ende, selvom vi har brugt alle de her penge, vi bruger flere penge, jamen så, fordi bruttoavancen er gået op, og omsætningen er steget, jamen så har vi nu et positivt resultat, som er der, vi gerne vil hen. Yes, jeg tror, det var det hele. I må hygge jer, og vi snakkes til eksamen. Hvis min optagelsessoftware ikke gider at stoppe med at optage. Hallo? Ah, sådan der. Snakkes.